Jeg hedder Florentina Ola. Jeg er 39 år gammel, og jeg kommer fra Rumænien. På holdet spiller jeg venstre kant eller venstre bak. Jeg kom i Fortuna i 2013, og så har jeg haft 2 år pause, mens jeg har spillet i FCN. Og ja, så jeg er stadigvæk her tilbage i Fortuna-familie. Inden jeg kom til Fortuna, jeg har spillet selvfølgelig i Rumænien, i Italien og på Kypern. Og jeg synes, Fortuna er en spændende klub, og ja, de har en god tradition, og synes jeg, det er en fed fodbold at spille heroppe. Vi har mange unge spillere, som synes jeg, de er spændende og interesserede. De er virkelig dygtige, og jeg vil hjælpe dem og bruge mine rutiner med at snakke med dem, og så hjælpe dem på banen og så udenfor, hvis de har brug for det. Fordi jeg synes, det er meget vigtigt at undtage deres spilkompetence. Det er også vigtigt, at man har det godt, og man tør at spille og være glad for at spille fodbold. Først og fremmest Fortuna er min anden familie. Som sagt, jeg kom her i 2013. Da vi først kom her, jeg tror, at jeg kommer ikke til at være her så længe. Men for mig det var vigtigt, at Fortuna synes, at det er vigtigt, at man har det godt også uden for banen. Så for eksempel min mand, han kunne være med, da jeg flytter her. Og jeg står lige nu i en situation, hvor jeg har selv 2 børn, så de har stadigvæk tro på mig som spiller, og jeg synes, det var dejligt, at man kan også have familie uden for banen, og ja, Fortuna betyder meget. Jeg kan godt sige, at det ikke er nemt at være sådan mor og være professionel fodboldspiller og rejse med landsholdet, men det er noget, som jeg har altid ønsket mig. Så jeg er faktisk nødt til at være eneste gang, når jeg er til træning, det er bare faktisk min fritid. Så det er en dejlig måde, synes jeg, og holde fritid, fordi det kan godt være nogen, som har børn og tager på arbejde, men måske de ikke særlig glad for at tage på arbejde. Det er bare sådan, jeg skal sidde på kontor igen 8 timer, eller, men for mig det er alt. Jeg elsker at spille fodbold, og det er, ja, som sagt, det er min fritid. Er du også lidt mor for dine medspillere? Det kan man godt sige. Det er nogle gange sjovt, når vi, ja, så det i bussen, når vi snakker om skole, og så jeg tænker bare sådan, okay, jeg skal smøre mælkepakken eller sådan her, så det er lidt sjovt, men jeg synes faktisk, det fungerer fint, fordi ja, de mange ting, vi kan snakke om, og så vi kan stadigvæk lære for hinanden mange ting. Fodboldmæssigt, så drømmer jeg om, vi vinder det double her, og spiller Champions League selvfølgelig, med Fortuna, og med landsholdet, vi spiller en playoff lige nu. Så håber jeg, at vi går videre, og måske vi spiller EM for første gang for Rumænia til sommer. I weekend spiller vi mod HBK, så det er en spændende kamp igen, en rejse igen til på Sjælland. Men jeg synes, at vi skal fokusere på os, som jeg har altid sagt, fordi som sagt, vi har potentiale, vi har nogle dygtige spillere, og når vi spiller sammen, det gør vi på en god måde, og vi er efficient, og vi scorer mål og vinder kampen. Jeg tror, det er ikke en kamp, når man kan sige, at det er nemt. Altså, man kan måske starte ligesom favorit, men kampen spilles på banen, så hvis man presterer ikke, så man kommer nok til at tabe den der kamp. Men ja, vi ved, at HBK er en fysisk hold, og de kommer hårdt, og de spiller meget direkte, så ja, vi skal være forberedt på den, men alligevel spiller vores spillestil og gør, hvad vi er gode til at gøre det.